Kan du forlade denne velpolstrede villa dog og opretholde livet ved huslig arbejde? Hvad kan jeg så? Altså, mænd kan du ej. Hvor meget skal vi ved? Hvad forlanger du? Men du kan naturligvis ikke gøre det som fabrikant, der. Du må gøre det som en anden, frøken Petersen. Pæn pige fra provinsen. Ej, så skal man jo have anbefalinger og sådan noget. Jamen, det ordner sig. Ja, de har sådan en kvindagtig håndskrift. Han skriver dig ind med det samme. Ja, det skal ikke koste en rød. Hvad skal der stå ind? Er du renlig med din person? For det er du vel. Prober, kan du fransk vask og stryning? Men år, det er jo længe. Gud, hvad er det spændende? Ikke spor spændende. Hun kan ikke. Men hvor vil jeg kontrollere hende? Ja, vi nedsætter en kontrolkommission. Det er så moderne. All right, lad os ved. Den, der taber, giver et mægtigt gilde. Ja, for søren. Alle tiders kæmpe gilde. Hvem har en avis med annoncer? Her. Nå, slå op under hushjælp. Ja, det får lyst til sig. Det er ja, i hvert fald ikke. Ja. Tredje spalte, fjerde annonce. Læs. 1, 2, 3. Ja. Fjerde. Ene pige sø. Jamen, det er billetmærket. Må jeg ikke selv vælge? Jo. Når du bliver smidt ud der, så må du selv. Jeg vil se hen til at besøge dig på dit tagkammer. Du kan bare sige, at jeg er din fætter, ikke? Skal vi ikke holde op med det pjat? Har du allerede fortrudt? Mor du da? Jeg vil blive mager og længsel efter dig, hvis du rejser. Så? Du trænger egentlig også til at tage dig lidt der. Jeg skal nok rejse.